Ja, her der står vi med Cyberguns Sig Sauer. Det er en gas blowback pistol. Det er en model P226 i fuldmetal. Både slæden og rammen er i metal. Den skyder med 1 joule, altså cirka 100 meter i sekundet. Den leveres i en hård plastikkuffert, det er dejligt. Selve pistolen, rigtig god og solid pistol med de rigtige logoer. Der er rail under i metalslæden. Rail til at sætte lygte eller laser på. Magasinet i fuld metal. Så er der magasin fylder med. Den er til at fylde magasinet. Jeg kan nu bedre bruge en speedloader, men det er smag og behag. Men den er med. I låget ligger brugsanvisningen. Sørg for lige at kigge den igennem. Der er vist, hvordan man renser og smører og vedligeholder pistolen. Der er også vist, hvordan man lige skiller den ad. Så sørg for lige at læse det igennem. Selve pistolen. Skal man skille den ad, så er der en lille omskifter her. Når man trækker den nedad, så kan slæden køre fremad og ud. Sådan. Virker meget solid. En lille smule. Man kan mærke det metalslæden, man kan mærke det kolde. Når man skal have den fyldt, så tager man sin gas og altid oppefra og ned. Fylder den op cirka 3 sekunder. Når der skal kugler i, er der som sagt den der fylder med i kassen, men jeg plejer at bruge en speedloader, men det er smag og behag, hvad man kan lide. Men så tager man, der var lige en kugle mere, den kommer lige i os. Sådan, når der er gas og kugler i, op i med magasinet. Sådan. Når slæden bliver stående tilbage, når man skyder, så er det fordi magasinet er tomt. Det er ligesom på en ægte pistol. Så det er simpelthen derfor. Det er for at indikere, at nu er magasinet tomt. Fyld nogle kugler i magasinet. Kør slæden frem igen, og så er den klar til at skyde. Når man ikke bruger pistolen mere, så sørg altid for at opbevare en gaspistol med gas. Den silikon, der er i gassen, sørger for at holde magasinernes pakninger smurte. Så altid opbevare det med gas. Og hanen heromme, når man ikke bruger den, skal være kørt frem. Ellers så står hanen og bliver slidt. En lækker pistol, fuld metal, rail nedenunder til at sætte noget udstyr på. Rigtig god, rigtig god.